så er vi her igen. Davene, part 2. Den her gang forhåbentlig med fangst. Vi skal have revanche. Vi skal have revanche i dag. Jeg har fået nejlagt på, bare lige... nu siger jeg det selv, så behøver jeg ikke selv kommentere på det. Ja. Jeg har også nejlagt på nu. Noob. Helvede, man skal have nejlagt på, når man fisker. Seriøst? Det går hånd i hånd. Fang en gede, så tror jeg på dig. Jeg har nejlagt på næste gang. Ej. Den vipper, den her. Helt oppe i træerne allerede. Ej, hold kæft, hvor er det skidt, mand. Jeg vidste ikke det... Okay, jeg kunne godt se det blæser, men okay, jeg har et rimelig fucking tungt blink på her. Ej, hold kæft, noget lort, mand. Altså, så er vi ligesom ude i... Jeg er glad, at jeg ikke har gjort det med Rones, mand. Det er bare det vigtigste, det tør jeg fandme ikke. Tror du det der på video, eller hvad? Ja. Vi er top professionelle her. Ja. Vi skal bare cutte linen her. Nå, tag lige højde for vinden, gutter. Det er vigtigt. Hold kæft, hvor jeg elsker at fiske. Ja, du er også god til det. Ja, og vi sidder lige og rækker op her, fordi vi har mistet... Ja, nu siger jeg vi. Vi er sammen om det, selvfølgelig solidariske og sådan noget, ikke? Men jeg har mistet den første blink. Ja, men jeg bliver fuldstændig famous på sådan her. Det gør du da. Og så tror folk, jeg er sådan en fiskeekspert. Hvad skal du lige at gå dit grej igennem? Hvad er du på stangen? Et af de store blink til jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Geder. Det der, mand. Det er sådan noget, vi går efter i dag her. Ja. Det er derfor, vi er her, ikke? Ja. Har du fanget noget? Nej, jeg har smidt min gæk væk. Og så over til det vigtige, vi har pøller med. Men jeg har også søgt om på den anden side. Hvad laver du, Rune? Jeg vil være et regnorm. Selvfølgelig. De kalder mig Rune Regnorm. Skal du ikke fiske, eller hvad? Jo, jeg står og venter på Victor. Og hvad laver Victor? Det kan jeg sagtens. Hvad laver du, Victor? Ja, jeg havde lige noget, jeg skulle af med. Lige klingende. Værsgo. Lige med krab her. Ja. Hvad er du ved at række op? Jeg tror bare, jeg smider en gæk på. Hvad er du på, Grej? En Temu-bobler. Ja, en bobler fra Temu. Nå. Den har sgu ikke gjort arbejdet særlig godt. Ja. Er den stadig efter dig? Nej, nede i vandet. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvad skal du bruge det brød til? Vi skal se, om vi kan fange en skatter. Den er fin. Så har Axel lige fundet en sød lille orm her. No. Only for fishing. Fang. Ja, fang. Ellers så har du bare salaten jo. Til hotdogs. Ja, man. Ja, der skal vi altså ud derude. Det er jo lige til at få... Det gør den altså. Jeg kan ikke komme helt derud, så det... Nej, jeg har afspundet. Sådan der. Den er faktisk god, den der. Det kunne være fedt. Gunners. Yes sir, the Gooners. De to der har også masser af karakterer. Det siger ikke så meget. Bare lagt på igen. Eyes on the prize. Det kunne også være sygt nok, hvis man bare købte sådan et princip, der hed, jeg siger ikke noget, før jeg har fået. Ja. Det er sådan, man tager afsted sådan. Nej. Det er ikke nægter. det her. Hvad er det, du har der? Nu hedder en med, så vi godt kan væk. Vi deler her. Prøv ikke noget.
deler. Sådan er det, når man er på festtur. Karameller og alt muligt, det der. Det er fedt. Du æder og drikker hele tiden. Og så snus. Det sidestepper lige. Nej, jeg skal ikke... Skal du have fisk på bogen? Jamen, det vil jeg jo gerne. Ja, alle slags fisk. Jeg har hørt, der er bækkere herude. Får du også nogle bajer? Ja. Nu kan jeg lock the fuck in. Nej, han skulle da. Ohøj! Kunne ikke lige se, at han lige rev sådan en 120 op af rygsækken? Jo, kom ind. Hvad så, gutter? Prøv lige se, hvad jeg har fanget. Ja. Er du fra Lolland? Ja. Nå. Nagi. Danmark hovedstad. Ja, ja. Ja. Det kan han jo ikke gøre for. Ja, det skal bare, du prøver bare at sådan en rage quit mig. Nu må vi jo tage nogle huller eller noget. Hvad synes du der? Flot. Og så tror jeg, der kommer rigtig dybde herude. Ja. Der er bare ikke så meget plads, vel? Så. Men jeg tror, det kunne være giftigt hul, ja, som du siger, lige at prøve lidt i hvert fald. Det er altså committed, det der. Ja, det er fandme stærkt. Okay, det er committed, det der. Pas på, det bliver hurtigt dybt, Nikolaj. Jeg tror, at jeg er faktisk livredderbevis. Har du? Nå ja, du er god til at svømme, det havde jeg ikke glemt. Det er okay. Du drukner ikke i sådan en pøle her. Er pølet over, eller? Sjov! Der var fisk på i hvert fald, det var et ordentligt Ja, for der er ikke noget tang på heller, så... Fish off! Fish off! Desværre. I ikke får mig til at løbe sådan. Jeg prøver sådan en nej, ikke nu. Der var noget. Ja, jamen, så er de her. Ja. Men god spurt, Asbjørn. Ja, ikke? Jo, Hurtigt. så er vi klar. Det var generalprøven. Ja. Nu kommer fisken. Ja, fish on, fish on. Nej. Nå. Det var sgu en bitte glæde. En mini-gede. Hvor var den lille? Den er lige her. Ja. Det fandt sgu af. Ej, så du, hvor lille den var? Du er ikke mærke. Nej. Ikke før jeg kunne se den i overfladen.